I dag skal Arlem, eller vi skal kravle op fra det der legepladset, eller hvad det hedder. Han skal rushe fra det der rushebane, fordi så skal han ikke vinde. Allerede 20 sekunder er gået. Wallah det her. Kom nu, du kan godt klare det. Det er lige meget det der. Husk, du må ikke snyde. Hvor er det, jeg kan snyde her? Jeg har en meget god taktik, du ved. Bare gå. Jeg skal gå fra der. Nu er han lige der, hvor han skal rushe snart. Kom nu. Altså, det er min første video, det der. Jeg vil gerne blive lidt god. Kom nu. 1 sekund, 16, eller 1 minut, 16 sekunder. Du har. Nu er det min tur. Du skal ikke slukke videoen. Du skal ikke slukke videoen, husk. Okay? Okay. Nu skal jeg kravle op. Lige før det var Arlem. Nu er det min tur. Nej, her skal jeg ikke. Hvad derovre skal? Hvad så? Lad være med at se 100 gange der. Der er gået 31 sekunder. Måske for Arlem, han siger til det så. Hvad så? Jeg siger det igen. Wait a minute. Er det ikke rigtigt? No. Jo, du er. Hvad så? Lad være med at se, hvad sej igen. Hvad så? Det er koran, vel? Okay. I stopping. Okay. Der går 1 minut. 1 minut? Ja. Fuck har jeg lavet, mand. Jeg troede, Rusman var lige her. Rusman, den er lige herovre. Jeg troede, den var lige her. Øv, mand. Hold kæft, det er sjovt. Jeg troede, det var lige her. Dårlig taktik, jeg har. Jeg har gået 2 minutter. Det er min YouTube-kanal, du må ikke. Der går snart 2 minutter. Gå derovre, Arlem. Hvor? Gå derovre. Okay. Jeg kan ikke. Subscribe til min kanal.